Og vi kan oplyse om, at Lillehold fodbold og ungdom, det er Novo Nordisk, det starter med sport direkte. Det er endelig Kipping, Engelsen BVS, Liga Service, Solutor, Skuffe. Der skal så skabe foran, National Arm Service, selvfølgelig med forbindelse til Sport Elektrik. De er også med, Golden Chip, Jønsers Aftrag, Hyundai og Honda i Lillehold. Arbejdets Landsbank, HHM, Nykredit, Militæns Ekstorys, August Jørgensen Advokater, Ret for Råde Advokater, Skandprotrans, Citroën Hillerød, Nykredit, Hillerød, Beste Superveteraner, Mugino Boys, Børn Nyslages, NC, Ramslund, Supermændermester, Svendt og Sørensson. Come on, come on.
Og
skal afleveres i kvarteret, der står kampslut. Thank you.
Det er 3-2.
Let's go.
Thank you.
bånd, og enten er kommet nummer 14, Claus Amundsen. Undskyld, det var nummer 12, Mathias Hensen. Yeah.
Liga.
Steve.
Nej! Han har spillet forsvarsspiller for længe. Nu kører rundt på ordet. Nu er det også vanvittigt. Nu er det rigtigt. Og vi skal gøre publikum opmærksom på, at der nu er en halv minut til at holde jer slemme med den 10-årige spiller. Og så den tager man en hovedtræk. Yeah!
deltagerne og vinder af et gavekort til Ullerød Pizzeria. Det er Simon og en dagligdag. Yeah.
Yeah.
Simon.